Tak. Start nummer 16 i Vesterbog skal holde sig klar. Det blev til 4 fra i tid på 49,35 til Frederikke Højmand i første fase. Start nummer 16 i min Vestergaard skal holde sig klar. Det var starten af til start nummer 16 i Vesterborg. Det ser ikke ud som op i. Det ser ikke ud som op i. Så vi siger velkommen til Kirelli Jørgensen. Og startnummer er gået. Og startnummer 18, den højeste tramfærd, skal holde sig klar.